Salut Thomas. Hej Frederik. Tak fordi du kom. Vi skulle snakke om den kommende nul emballage butik, vi skal åbne her på Vesterbro. Jeg vil bare lige have din mening omkring en butik uden emballage. Hvad synes du? Jeg synes, det er en genial idé, fordi at man har så meget emballage. Jeg har 4 børn, ja. Og der er så meget lort hele tiden. Ja. Ud. Ja. Og man bliver sur på emballage. Så du synes, det er en god idé, ikke? Jeg synes, det er en god idé, og jeg synes, det er fantastisk, bare fordi det er nyt. Så du kommer til at købe hos os? Det er virkelig enkelt. Okay. Of course. Okay, så vi kommer. Vi er på. Planning. Ja, okay. Fedt. Jamen, vi glæder os jo til at se dig. Tak skal du have. Merci.